Velkommen tilbage til endnu en episode af Lukaku's Adventure, som I kan se her, mine damer og herrer. Så ser holdet sådan her ud nu, hvilket er insane. Vi mangler legit kun at der 5 spillere, så er vi altså færdige med serien, hvilket vil sige, at vi potentielt kan afslutte serien i den her episode. Så ja, 5 spillere, det er keeperen og de 4 forsvarsspillere. Det vil sige, at vi skal altså carries af vores offensiv, som nu ser rimelig fornuftigt ud. Du har Lukaku og så bare 2 fuldstændig pacey, skillful kanter. Du har kreative spillere på midtbanen, lidt defensiv sten med Rodri. Og ikke mindst legenden, ham selv, Kai Havertz. Altså, come on, han er legenden. Ja, okay, anyways, boys and girls, skal vi bare hoppe ind i første kamp i den her episode. Holdet, som vi står for i første kamp, ser sådan her ud. Jesus, det er et godt hold. Og han har Varane og Kimpembe, så ja, det kan jo kun blive super fedt. Allerede efter 2 minutter er der disket op med en god redning fra Gullini. Og igen 2 i streg nu. Puha. Jesus, den kom. Hold da kæft. Det... Oh my god, er det en eller anden fucking... Er det en eller anden hjørnesparkstaktik? Okay, så jeg spiller basically mod en, der ved, hvad man skal abuse for at vinde kampe. Det skal jo nok blive mega sjovt, det her. Godt taklet. Ej, så får den igen. Ja, okay, come on. Junior Firpo. Nej, det er mig, der læst. Okay, vi får den her. Lukaku. Lille hurtigt 1-2 med Havertz. Lukaku. Og så venstre skøjten. Afslutningen der, Lukaku. Hvordan fanden gik den så meget forbi, mand? Nej, det er så tæt på, mand, men selvfølgelig Kimpembe. Den klamme støder skal jo lige stå i vejen. Og min modstander var ved at score på straksspark. Hold da kæft. Det er godt taklet. Ej, han kommer vel ikke? Hvordan kan jeg takle bolden, og han kommer først på den? Hold nu kæft, det er sygt. Marman, han har også bare haft virkelig mange gode chancer, for han er en god spiller. Og altså, selvfølgelig scorer han på sådan noget bullshit. Altså, det er bare FIFA i en nødskal, det der. Lukaku her. Hvordan fanden røg den så langt over? Hold da kæft. Det er sygt taget, det der Gullini. Hvordan fanden snupper han den der, mand? Shit. Omringet 4 personer, selvfølgelig foran den igennem alligevel. Det var da lidt vildt. Ej, så går den der ass ind. Man bliver så træt. Og den ligger godt, den der. Vi tager det, I guess. Til Kai Havertz. Let's go, man. Big up my fucking god. Det jeg siger, han er fantastisk. Han er vanvittig. Det er bare, se. Problemet er, at det er ikke ham, vi skal score med. Altså, kunne jeg sådan få lov? Kunne jeg få lov? Jeg kan ikke få lov til at... Jeg kunne ikke få lov til at styre den spiller, jeg skiftede sådan 5 gange der. Jeg sad jo sådan her trykket eller sådan hele tiden. Den skiftede aldrig til den spiller. Så prøvede jeg at bruge højre analog pen, hvilket heller ikke. Så ja, det var faktisk bare fedt. Så fik min modstander lige lov til at løbe igennem hele forsvaret, uden at jeg styrede en spiller overhovedet. Fantastisk! Oj, det er godt spillet det der. Lukaku ind til venstre. Skøjten. Jeg ved ikke, om jeg skulle have sparket første gang med ham der. Jeg synes bare, de gange, jeg har sparket første gang med ham, så har han ikke rigtig fået ramt på den ordentligt. Så ja, det var lidt noget. Det kunne have været fedt med et mål der ellers. Okay, også fedt, at min modstander lige takler sig til bolden. Jeg har taklet min modstander, han får med alligevel det. Jeg synes, det er lidt vildt. Oj, kan vi chip den over her? Oh my god, det har været fantastisk. Vi har fået det sidst med Lukaku der ellers. Goddammit. Oh my fucking god. Nej. Jeg skulle lige til at sige. Jeg skal gå under mig, at vi kommer til en friløber nu, og så flotter dommeren af. Fuck sig. Vi har legit en friløber. Den første i kamp, hvor jeg nok brændt med Lukaku anyways. Men legit endelig en friløber til sidst. Chance for at skulle have scoret en mål med Lukaku, og så dommeren tager den. Yes! Kraus, get fucked. Ja, det er fint, det er fint. Det sagde I også hele den her kamp, føler jeg. Selvom min modstander var obviously en virkelig god spiller, langt bedre, så er det jo nogle ret vilde mål, han fik. Lad os sige det sådan. Anyways, ikke nogen opgraderinger.
lad os bare tage endnu en kamp. Og i den næste kamp, og sidste kamp i den episode, møder vi, hold da kæft, der er mange special. Vi møder Kim Pempe og Varane igen. Seriøst, er der nogen, der kan gå tilbage i serien og se, hvornår jeg sidst ikke har mødt de to spillere, fordi... I mean, gider jeg overhovedet prøve? Og det er godt spillet, Lukaku. Hvad er det for en afslutning? Jeg holder eller der er den for at sparke den i lav, hvad hedder det, lav hjørne i højre. Manden vælger sådan at jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde det der. Det var bare katastrofalt. Lille chipper frem til Lukaku. Får hostet på. Ja, I mean, det er hans bedste afslutning i dag, så woo! Ah, det er godt mål. Fair play. Godt mål. Oh my god, det er godt lavet. Kom nu, please. Ja, tak. Finally, dude. Finally. Endelig kommer vi igennem en chance til Lukaku, og så scorer han altså. Det manglede også bare lige. Endelig står den her. Endelig en opgradering i hus. Jesus, en afslutning, det var. Hold da kæft, et mål, det havde været. Og så pakker vi den. Ja tak, Emerson herude. En igen til Havertz. Det var ikke Havertz, det var Rafinha leder til Lukaku. Lukaku, kom nu! Ja tak, det var da fucking vigtigt, mand. Gør det til 2-1 der, Lukaku. Come on, mand. Nu skal den her bare køres hjem. Vi prøver at slå den ind i... Ved du hvad, den ligger ikke så dumt til en flugter. Havertz herude fra i stedet for. Oh my god. Nej, og det er Lukaku. Oh my god, det er det heldigste mål, jeg nogensinde har scoret. Og det er et hat-trick. Oh my god, det var fucking heldigt, det der. Oh my god. Jeg kan slet ikke fatte, hvad de scorede der. Og, altså, I mean, vi holder den bare til kampen. Oh my god. Jeg skal lige nå se det der i langsom gengivelse igen. Det er helt sikkert. Offside er der her, og spørgsmålet er egentlig bare, når vi bare sådan lige flækker den her ud over sidelinjen, så bliver der fløjtet af i 3-1, vinder vi her. Sikke en afslutning på kampen. Lukaku får sit hat. Oh my god. Jeg får den mulighed for at skyde fra med Havertz. Jeg tænker, ja, vi sparker den ind. Selvfølgelig rammer den lige Lukaku på vejen, så den går. Det er, I mean, vi er svineheldige. Det vil jeg gerne rømme deres. Det er virkelig klamt, vi får den sejr der. Nogle af de mål, vi scorer her, er elendige. Ej, jeg synes faktisk, de to pladser med Lukaku er gode, men det her, I mean, det er jo bare ren held. Den her falder til Havertz. Havertz for afslutningen, den bliver rettet. Bliver den rettet af 2 gange, bliver den rettet ind på Lukaku. Det kan jeg faktisk ikke lige se. Så Havertz, det er godt lavet, skyder til den. Ej, det er kun det, Lukaku scorer med hånden. Oh my god. Oh my fucking god. Det er så heldigt, som noget kan være. Det er så klamt et mål. Men vi tager det. Det, der faktisk er endnu vildere at tænke på, det er, at det betyder vitterligt. Vi har 3 mål med Lukaku og en sejr, hvilket vil sige 4 opgraderinger. Hvilket vil sige, at vi er officielt 1 opgradering fra at færdiggøre serien. Det vil sige, hvis vi havde faktisk fået 1 opgradering til, så havde vi færdiggjort serien sådan out of nowhere lige der. That's insane. Okay. Vi skal have 4 opgraderinger. Lad os få det gjort. Lad os bare sige, vi har fået en lidt bedre defensiv kæde her. Vi har købt 4 nye spillere. De 4 nye spillere er først og fremmest Kai Walker, Pace, Monster, fucking ulækkert, let's go. Så har vi købt Rüdiger og Joe Gomez, som egentlig bare har rigtig god pace, pretty much det. Og til sidst har vi, hold da kæft, det voice crack jeg havde der. Til sidst har vi altså købt Alex T, som bare har et godt all-round kort. Det er altså lidt en opgradering på det, vi havde før, lad os sige det sådan. Så er det helt slemt, er det altså ikke. Det er faktisk kun Golini nu, der er den aller sidste non-rare guldspiller inde på holdet, som, ja, der skal bare 1 opgradering til, så kan vi få ham op, og så har vi fuldt rare guldhold, så er vi faktisk done med serien. Så jamen damer og herrer, det var altså det for den her video her. Næsten et fuldt guldhold. Vi er så tæt på at være færdige nu. 1 opgradering tilbage, det vil sige med al sandsynlighed 1 enkelt episode tilbage, som selvfølgelig bliver den næste episode. Så ja, det var altså det for den her video, mine damer og herrer. Andet selvfølgelig kan sige, end som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.